den blandet meget. Ja, nemlig. And Carmen, it's good if you have some, yeah, exactly, more color because it will fade very much down if it comes, if it will get dry. It's funny. Look. Yeah, and you can just leave this and let it dry. Så kan du tage en pensel og lige gøre sådan, men der må også godt være de klumper. Ja. Der vil jeg helt ærligt hente en pensel og så lige ud i klumper. Ja, det tænker jeg også. Har du flere? Okay. Hvordan skal vi arbejde videre med det?